Det er vores første gådag i dag, og det regner. Det begyndte først at regne her, da vi kom frem til det her herberg her. Et dejligt lille herberg, pænt og rent, og vi er alle sammen med godt mod. Jeg holder lige en pause her med min tangjuice og med den her energibar her. Det er bare helt fantastisk. Og så går vi videre. Indtil nu er jeg gået med støvler hele vejen, men det er en fin vej nu, og jeg vil prøve noget nyt. Går jeg med sandaler og ser, hvad der sker ved det. Det er koldt her til morgen, men frisk og tørt. Så det er med støvler og lange bukser på igen. Men det er et vidunderligt landskab, jeg skal igennem. Det er lørdag, og jeg har været afsted i 1,5 uge nu. Jeg har det fantastisk godt, fordi jeg har lige her til morgen fået min Limo tankjuice, som kom med posten, jeg havde fået sendt derned. Så jeg er fuld af energi og har det rigtig, rigtig godt. Det er et helt fantastisk flot landskab her. Kigger vi lige her på årets par. Klokkeblomster. Ham der, Crocodile Dundee, kan det med? Yes! Jeg er på toppen! Jeg er kommet hele vejen herop. Det her det er bare helt fantastisk. Op på toppen af bjerget her, der er en helt fantastisk udsigt. Det er bare
så ovenud en oplevelse, det her. Wow! Jeg har ikke ord for det. Jeg er bare glad og taknemmelig. Ja. Så sidder vi her i 2,5 timer. Gas selv. Muy bien. Ej, se der, den salat der. Ensaladas, Mums. pan, Muchas gracias. de nada. Gracias. Nu er det blevet tåge. Alle tiders det her. Ej, hvor smukt. Tryk igen. Yes. Pragtfuldt. De sidste 4 kilometer har gået stejlt opad. Jeg sveder. Kom til en lille by, der hedder Castro de Bairro. Det var helt vildt. Men udsigten, den tror jeg er helt fantastisk, når jeg går op på toppen. Det er Michael. Han er ved at vaske sine ømme fødder. Would you like a piece of bread? It is very old bread. It's 2 days old, but we are on the Camino. I have a bit of French accent. Would you like some bread? Det er lørdag morgen, og det er så dejligt at stå her med fødderne i vand. Jeg står her på en lille å og nyder livet. Det er næst sidste gådag, og det er lidt ærgerligt, fordi det går rigtig godt. Jeg har det fantastisk godt i mine fødder. Jeg har det godt i min krop. Jeg er i højt humør. Jeg lærer en masse dybe indsigter. Jeg tror ikke, jeg har haft det så godt før i mit liv, som jeg har det nu. Altså, det er som om, at jeg føler, at min krop den bliver yngre og yngre for hvert år. Jeg kan klare mere i år, end jeg kunne sidste år. Og det er egentlig spøjst, fordi det på mange måder har været mere strapasserende i år. Så jeg tror, jeg har fundet ud af hemmeligheden ved et langt og sundt liv. Det er godt. Så er jeg her på den aller sidste dag endelig kommet ud til Atlanterhavet. Helt fantastisk. Der har været lidt diset, men man kan se havet her bag ved mig. Og nu mangler jeg kun, jeg vil tro, 15-18 kilometer. Så er jeg ude ved Finisterre. Og det er det. Jeg er simpelthen så glad. Det her, det er ovenud.